Jeg er bare sjov. Hey yo, what's up? Nej. Hej allesammen, og velkommen tilbage til Lost Video. Nej, vi stopper med det her Lost noget nu. Den vangede bordet, det vil sagtens. Hey allesammen, og velkommen tilbage til min video her. Min kanal, alt der. Yes, min video på kanalen. I dag skal jeg lave en ret mærkelig video, vil jeg sige. Eller ret grinerende video også, måske. Det var en spontan og meget super ultra genial dag, selvfølgelig, fordi jeg er mega god. Så fik jeg den her genial idé om, at jeg er alene hjemme lige nu. Og så tænkte jeg sådan, hvad kunne være bedre end at lave en sådan lille video her, hvor jeg ligesom viser jer, hvad jeg laver, når jeg er alene hjemme. Så kan I også få lidt inspiration til, hvad skal I lave, når I er alene hjemme, og hvad gør man lige, når man er alene hjemme, og sådan nogle situationer der, man er sådan lidt, hvor mor og far henne. I den her video kommer jeg til at sige, hvad jeg laver, når jeg er alene hjemme, så kan I få lidt inspiration til, hvad I kan lave, når I er alene hjemme. Men jeg synes bare, vi skal mere med den her video her, og det er faktisk simpelthen derovre tit ofte, når jeg er alene hjemme, da jeg danser ret meget til ret høj musik, og synger måske også en lille smule med min helt utrolig fantastiske sangstemme, som jeg har. En anden ting, jeg også tit gør, når jeg er alene hjemme, det er, at jeg går tit i badekar. Der er en lille bitte elefant. Hej og velkommen til badetid med Anna. Estimativ live. Live, live, live. Så er jeg jo nok, for jeg ved ikke. Jeg prøver bare at vide herindefra. Det er lige meget af min bule. Det var fortalt på den her badekarstur, yes. En ting jeg også tit gør, når jeg er alene hjemme, det er, at jeg ringer til mine forældre. Altså ikke fordi jeg gerne helst skal komme hjem, fordi jeg savner dem overhovedet ikke. Men bare lige for lige at sige, hey, jeg har det ret fedt, og vi behøver ikke komme hjem. Hej, hej far. Nå, men jeg vil bare lige høre, hvornår du regner med at komme hjem. Om 2 dage. Ja. Nå, men jeg har det helt fint, altså. Jeg bestiller pizza her. Jeg kan sagtens klare mig lige på dagen her. Ingen tvivl om det. Ses far, hej. Hygge dig. Elsker dig. Hej. Hvor er det sløjt? Nu var jeg alene, så kan jeg også godt tænke sådan lidt. Det er lidt ensomt, så jeg går rundt ud og starter en lille snak med mine biler derude, ikke? Mine biler, nemlig. Ja, jeg ved godt, jeg samlede mig af røde Ursula. Og Snow White. Baby number one. Det har været en hård vinter. Det bliver noget. Det får foråret på vej. Og jeg bliver snart 18. Ja, du er rigtigt. Hvis snart er om lidt over 8 måneder. Når jeg er hjemme, så kan jeg godt lide at se en film. Jeg ser faktisk ret tit og ofte kærlighedsfilm, fordi jeg er sad, broken hearted girl. The Last Song er min yndlingsfilm. Jeg ved det. Ja, det er han. Den. Hvorfor får jeg ikke sådan en lækker film med ham? Hvorfor er jeg ikke Miley Cyrus? Det er min kæreste. Hallo. Hvorfor skal de gå fra hinanden? De er jo meant to be. Det her er i virkeligheden mig alene hjemme i et hus, og sidder og græder over, og jeg er ikke på min kæreste. De uvenner, men han dukker alligevel op. Shoot up. Kære Gud, please, skal man kæreste. Jeg kan have sådan en, der bare lige kan lide mig lige hården, please. I look at you. Tid op til, når jeg er alene hjemme, så sover jeg også lidt. Altså ikke så meget, bare den lille lur i gang imellem. Men det er jo rart nok lige at få indhentet noget søvn, når man alligevel ikke kan, og ikke er sådan, at du skal være vågen og være klar og være oppe. Nej, altså jeg skal sove, jeg er teenager, jeg har brug for meget mere søvn, end du har, ikke? Jeg sover faktisk ikke rigtig lige nu. Jeg lader bare som om. Nu gange, når jeg er alene, så kan jeg også godt, altså jeg spiser ret meget, når jeg er alene. Kan vi lige appreciate din far lidt? Hvor kunne du hjem? Nej. Den sidste ting,
som jeg tit og ofte gør, når jeg er alene, det er, at jeg keder mig ret meget. Nej, det er selvfølgelig bare en joke. Kloge mennesker keder sig jo ikke, vel? Hej, vi ses. Det er nogle af de ting, jeg laver, når jeg er alene hjemme, som I så har det super mega fedt. Husk lige at skrive en kommentar om, hvad I laver, når I er alene hjemme, så kan vi give nogle af de idéer til, hvad kan vi lave, når I er alene hjemme. Og så vil jeg bare super fedt med en video her. Det gør mig super glad. Og ses bare i næste video. Hej!